Selvstændige værk hedder Inferno og er skrevet af Dan Brown i sommeren 2013. Et kort resume af historien. Howard-professoren Robert Langdon vågner op midt om natten på et hospital i Firenze. Tilsyneladende er han blevet såret af skud i baghovedet, men han husker intet af de foregående 36 timer begivenhederne, eller hvordan han i det hele taget endte i Italien. Han ved heller ikke noget om den mystiske genstand, der blev fundet i en skjult lomme i hans jakke, og han ved heller ikke, hvorfor en ukendt kvinde i sort trækker ind på hospitalet, dræber en læge og øjensynligt også er ude på at dræbe dem. Sammen med den unge kvindelige læge Sienna Brooks er Langdon snart på flugt fra den sortklædte kvinde, også fra mystiske professionelle lejesoldater. Langdons verden er et stort kaos, men langsomt går det op for ham, at der i hans mistede hukommelse findes nogle spor, som både involverer noget urovækkende mareridt om en kvinde i en grotte, med henvisninger til Dantes berømte skildring af skærsilden, Inferno. I sin søgen efter svar og en forklaring leder han og Sienna i første omgang til det berømte palads i Firenze, Palazzo Pitti, men snart fører deres søgen dem videre til både til Venedig og Istanbul. Uden at røbe for meget, at han involverer alle intrigerne, både WHO og den geniale videnskabsmand Bertrand Zobrist, som har sin helt egen højst kontroversielle løsning på alle de mange problemer, som denne planet står overfor i disse år. En kort karakteristik af forskellige medvirkende. Robert Langdon er en Harvard-professor, der studerer og underviser i symbolik og betydningen heraf i kunst og etc. Han beskrives som en yderst ydmyg person, som her ynder at omtale alle med respekt, også selvom individet ikke synligt tilskriver så meget fra andre. Han er akademisk meget lært og har en ekstrem kulturel viden, der overgår historikere. Hans evne til at beskrive og perspektivere kulturskalaene mod hinanden er unikt. Han er dog udpræget klaustrofobi efter en hændelse som barn og virker til at skulle fremme sin egen kunde og være bange for at trække det korte strå, når det omhandler viden, som beskrevet, når han siger, endelig noget Sienna ikke ved. Sienna Brooks var et barnegeni, og hendes geni blev allerede skildret i de første sider af bogen, hvor Robert finder nogle gamle avisudklip, hvor der er artikler fra blandt andet opsætning af en skærsommernatsdrøm og andre udmærkelser. En artikel, som blandt andet viser, at barnegeniet havde en IQ på 208, hvilket Robert ikke troede var muligt. Sienna har et meget stort behov for at hjælpe andre og vil gerne redde hele verden. En tanke, som blev skudt i sænk af alle, undtagen Bertrand Zobrist, som havde den samme vision, og som senere blev hendes elsker. Udover dette er forhistorien meget vag, og Dan Brown er også blevet kritiseret meget for hans næsten manglende personhistorie, og som Robert Langdon også tænker om Sienna. Jeg kender hende jo ikke. Bertrand Zobrist er en genial og superintelligent mand, hvis intelligens kun overskygges af hans klare visioner, målrettighed og hans galskab. Han var genforsker og en sand pioner inden for hans felt. Elisabeth Zinsky. Som direktør for WHO og modtager forskellige fredspriser er Zinsky personligheds medhumane karakteristika bliver skildret igennem bogen som værende hendes vigtigste kvaliteter, også næsten den eneste side, der bliver fremstillet bogen igennem. Hun har langt sort gråt hår og bliver beskrevet som meget smukt. Hun er handlekraftig og gør ofte stor nytte af de mange ressourcer, der står til hendes rådighed. Provsten. Den hemmelige karakter bliver kun personligt refereret til som provsten, og han er en mand, der går strengt efter protokol og regler. Han er leder af en hemmelig organisation, som varetager kundernes ønske, uden at de selv ved noget om deres foretagende eller stiller spørgsmål. Kun udfører deres ordre. Dertil er han ikke særlig høj og meget solbrun af tiden han spenderer på havet i hans kontor ved Mendasium, en stor jagt. Inferno er en roman, hvor en fortælling hele tiden skifter. Det man troede man vidste, det vidste man så ikke alligevel. Derfor har jeg delt den op i 3 skillepunkter, vendepunkter om man vil, som er som følger. Det første. Da Langdon vågner op i sin hospitalseng og har mistet både hukommelse og stedsans, at han ved ikke, at han vågner op i Firenze. 2. Da Langdon og Sienna opdager, at der er fare for en smittefarlig sygdom, måske bliver plantet i en stor by, som har til måls at nedskære befolkningstallet, så vil overbefolkning ikke længere er et stort problem for verden. Og til sidst, da Langdon og Sienna bliver adskilt i Venedig, hvor han finder ud af, igennem et SAS-team og Zinsky, at Sienna har været elskende med Zobrist, og hele deres flugt fra hospitalet og hele deres rejse fra Firenze til Venedig har været iscenesat af provsten. Og han har aldrig været ude for nogen reel fare, selvom han er blevet skudt efter,
og han flere gange troede, at han egentlig var i reel livsfare. Motivdeterminanten kan også være at finde flere steder, men som det mest afgørende og betydningsfulde er det Landon efter at være vågnet på hospitalet, og næsten bliver beskudt af en dame med kort stridthår. Han indser, at han bliver nødt til at flygte, og at nogle er efter dem. Det er på samme tidspunkt, hvor Sienna bliver hans følgesvend igennem dette længerevarende eventyr. Der er en stor præsenteret modsætning i denne fortælling, og det er samtidig en modsætning af en skildring af godt og ondt. Elisabeth Sinski og Zobrist er på mange måder hinandens modsætninger. De kæmper begge for samme sag og har begge begravet i deres bevidsthed, at de må og skal redde verden, redde menneskens art, fordi de elsker både verden og fordi de elsker menneskene. Deres fremgangsmåde er dog det store udslagspunkt, hvor Zobrist er en stor fortaler for, at menneskehedens populationstal skal formindles på samme måde som den sorte død, pesten, gjorde sig i Europa, hvor næsten en tredjedel døde. Nogle gange skal man ofre noget for en genfødsel kan tage form. Han begrundede også, at renæssancen opstod netop på grund af pesten, og er en af hans store argumenter for, at dette kan blive den nye genfødsel for jorden. Her mener Sinski dog noget andet, og bliver præsenteret som den gode forkæmper for verdens fremtidige sundhed. Hendes metoder indbefatter mere grundlæggende forebygning, som introducerer og sponsorerer og investerer i præventionsmidler i mere fattige dele af verden, som del af Afrika for eksempel, men også mere basale ting som vacciner og andet medicin, som er med til at gøre mennesket sundt og rask i grundlæggende forstand. I Landons hallucinationer bliver hun beskrevet som en slags engel, der beder Landon om hjælp til at frelse verden fra det onde, søge og finde det onde. Hvor Zobrist i hans egen film, udklædt som en pestlæge i rødt beskær, kan sammenlignes med båd, mere skildret som værende en dæmon for skærsilden, Inferno. Hovedtemaet i romanen er de miljømæssige problemer, som verden lider af, og de forskellige idealistiske holdninger til, hvordan denne krise skal forløses. Samtidig er der også mindre temaer, som f.eks. kærlighed, kampen mod det gode, gode mod det onde, og kultur, som man ser masser af i både Firenze, Venedig og Istanbul, hvor dette er et gennemgående tema. Bogen er som mysteriet fortalt her i, fyldt med symboler. Da Landon er symbolflasker, er dette dog ikke så underligt. Et symbol, som bruges rigtig meget, er det maske, de gamle læger, som prøvede at kurere de stakler, som er blevet ramt af pestbarn. Et langnævet maske, som sidenhen blev kaldt en pestmaske, som sælges rigtig meget i Venedig. Den for mange symboliserer død og pandemi, og Zobrist ses også bære den under hans film lavet til eftermælet. Dertil er der også en masse symboler, som kædes sammen med hadets satan, som f.eks. Medusa, de 7 dødssynder, og flere Dante-henvisninger, som står overens med Dante Alighieri's Inferno, som bogens titel er. Og det er omdrejningspunktet for mysteriet, i det at Zobrist bruger Dante-henvisninger i de spor, som lægges ud blandt andet i en dødsmaske lavet af og på Dante Alighieri. Nu læser jeg lige et lille udsnit op. Det er sent, vi må afsted, men inden vi rejser, må jeg have endnu en ting på det rene. De har flere gange fortalt mig, at Bertrand ikke var nogen ond mand, at han elskede menneskeheden, og han simpelthen længte så endeligt efter at frelse vores art, så han kunne rationalisere noget så drastisk et skridt. Sienna nikkede. Målet helliger midlet, sagde hun, med citat af den berygtede florentinske teoretiker Machiavelli. Disse uddrag af citater og brugen af de mennesker, der har sagt citaterne, er med til at fuldende den kæmpe kulturindblanding, som Dan Brown har i denne bog. Disse citater er ligesom med til at fuldende den cirkel, tegnet med de største kunstnere og tænkere igennem tiden. Alt fra Machiavelli, Donatello, Leonardo da Vinci, Dalí, Michelangelo og så selvfølgelig Dante Alighieri. Og, det er næsten og disse kunstnere er næsten beskrevet dybere end personerne, som er aktivt deltagende. Det er et virkemiddel til at fastholde den kulturforståelse, som besiddes af karaktererne, og samtidig formår det næsten blærende at påvise den begavethed, som både Sienna, men samtidig også de andre karakterer besidder. Det intelligente plan bruges af brugen af de største tænkere og kunstnere er så formidabel, at det vækker en interesse hos læseren, og man næsten uden andet kendskab end den bog og brugen af citater og forklaringer, kan den føle sig som en historiker. Bogen vil gerne komme ud med et klart budskab, og det budskab, der næsten kun kan siges med en bog.
Det er ellers et forskrøbeligt emne at tage op. Jorden er bliver eksponentielt mere overbefolket, og der er næsten for sent at se tilbage. Han fremhæver på begavet og faktuel vis, at der må tages drastiske midler i brug. Måske lige en ny pest, men der er ikke gode udsigter fremover. Som Sienna så klogt spørger Landon, hvis du havde en knap, som ville dræbe halvdelen af jordens befolkning, ville du så trykke? Rent logisk set, så vil man ikke sige ja til det. Men hvis man fik muligheden for at trykke på den knap og redde den fremtidige befolkning, eller lade være og lade mennesket dø kort i fremtiden, ville man så gøre det. Selvom Sophus på mange måder skældes som værende en skidt fyr, så er han samtidig den ene, der faktisk redder vores art til sidst, selvom det gjorde med drastiske og grove midler. Hvad skal der til for, at vi kan redde os selv imod os selv? Da denne roman er så nutidig, er det svært at perspektivere til noget nyere. Den tager problemer med overbefolkning og miljømæssige problemstillinger op. Vægter og vejer disse spørgsmål, som verdens politiske elite kæmper med hver dag. Men hvis man sammenligner med store politiske klimatopmøder, anerkender han i sin roman, hvor svære disse problemer er at løse, for ikke at tale om endelig at kunne enes om en egentlig løsningsform. Dette tager han i sin romans næste niveau, og med sin indfaldsvinkel, som næsten ikke er politisk korrekt, finder han derfra en løsning, som ifølge flere biologer i teorien kunne holde stik. Det er dog midlertidigt et tabu at snakke om genændringer hos mennesker, eller i hvert fald udføre det i praksis. Dertil er hele Sophus plan tæt forbundet med Darwin, da hans endegyldige plan, uden at sige for meget, er at mutere mennesket, så bestanden af mennesker kan holdes nede. Derfor er det igennem romanen kendetegnet ved at være den ultimative form for darwinisme, da det selv at sætte fart på evolutionen er en ultimativ ændring i evolutionen. Det er herfra et større debatområde om, hvorvidt det er etisk korrekt at genmanipulere mennesker til potentielt at blive bedre, kunne måske i fremtiden blive brugt som metode til fuldkommen etnisk udrensning, da det kun er de gode gener, som vil videreføres.